Det er meget dejligt læbemor. Nå. Ja. Mus. Ser hun sød ud? Ja. Ja. Nå. Hvor kom du ud? Ja. På den Du her. trænger på lidt farve. Åh. Det var godt. Det var hårdt for dig, hva'? Det var Det var så for mor. det var lidt godt. Ja. Har hun rød kælder? Kan I prøve at mærke, om der stadigvæk Hun er var helt blå, da hun var på pulsation? vej ud. Prøv at mærke på nøglesnoren herfra. Prøv at mærke. Kan du mærke, at der stadigvæk er pulsation i? Sagtens. Er det ikke fint? Jo. Anne, prøv du også at tage fat i navlesnoren hernede. Kan du mærke, at der stadigvæk pulserer? Ja. Ja. Er det ikke fint? Jo. Nå. Nå. Ja, hvorfor skulle de også til at blande sig?